Skal jeg så kælderen? Emil og Amalie var lige kommet hjem fra skole. Deres mor var i gang med at lave aftensmad og sagde til Amalie: Skat, kan du lige gå ud og hente kyllingen i fryseren? Hun skulle lige til at tage den op, men hun hørte en mærkelig lyd og gik i panik og løb op ad trappen og sagde til Emil: Der er noget nede i kælderen. Og Emil sagde: Din tøspige, jeg går ned og henter den. Og så gik han ned i kælderen. Han havde kyllingen i hånden, og bag ham faldt et skab. Han fik et kæmpe chok og en stor flænge i ryggen. Han løb op ad trappen, og moren tog sig straks flængen, og imens gik faren ned for at hente den pokkers kylling. Faren så det væltede skab. Han rejste det op. Han hørte en stemme. Det var Emil. Du skal ikke gå derned, far. Men han gik ikke op. Moren syntes, at det tog for lang tid. Moren så en høne med en peberspray. Hun så også faren, som hylede nede på gulvet. Hun sagde: Rejs dig op og få gjort noget ved den høne. Så dræbte de hønen og spiste den til middag. Lavet af Karoline, Freja og Paulina.